Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Lige før, der filmede vi en video, hvor at vi spiste en chili, som der ikke smagte noget, og vi drak sådan noget mega surt juice. Citron. Og så Henrik bundet sit mælk, før vi smagte på chilien, fordi han troede, han var badass, men det er han ikke. Ja, og så kom vi til at slette den video. Ja. Så nu vil vi gøre det igen, og fordi at chilien ikke var stærk nok, så tager vi noget mere. Citronen. Er du klar? 3, 2, 1, skål. 3, 2, 1, nu. Det er faktisk som at fange boy. Jeg tror, jeg får tår i øjnene. Farvel. Sådan, nu har vi lige spist aftensmad. Og spist det der chili. Eller ikke chili, citron. Det var virkelig, virkelig surt. Og nu er det ikke surt mere, men I skal prøve at købe den. Du kan få en Rema 1000 for en 10'er. Nå. Jeg vil bare sige, ha' en god dag. Hej!